YouTube igen, den sagde lige i den pludre plader. Nå, stop nu. Sådan der. Lad os komme i gang. Du er der, tror jeg, er i gang med noget til. Op. Hvad? Nej. Hey. Hvad fanden er det, du vil? Måske skulle du have slået zombier til. Indstillinger. Tryk på den der EX-pis der. Og så indstillinger, den der. Og så tryk på den der. Den der. Tryk. Ja. En gang til. En gang til. Sådan der. Au. Så putte spawn. Vi klæder jeg lige, da min ven der lige afbrudte mig. Og vi fik samlet det træ. Apple, cool apple, kan lave, woohoo. Kæft mand, min farm, den kører succes. Det skal ikke. Lort. Ja, se, hvad er melonen, frø? Yes. Jeg er sulten. Nå, på den tidspunkt havde jeg lov, at jeg skulle slå zombier til. Måske bliver det i dag, tror jeg. Kom, måske. Jeg får zombier, så samler det her, for jeg har jo fuld opgraderet godt muligt. Jeg tror bare, at jeg skal lave min dør. Måske. Nu sover jeg lige. Luk. Hånd der. Okay. Lol, fejl. Nej, vi skal fikse. Vi skal have fik. Fisk. Åh, prøv at vente. Min ven spørger mig lige om noget. Hej YouTube. Så fik jeg sagt det til min ven. Ja, jeg fik også lavet en fiskestang. Woohoo. Men ikke noget spænd. Jeg har ikke mere spænd. Det er lidt noget. Nå. Lad os fiske. Kom nu. Bid. Åh, jeg keder mig. Lad mig lige prøve noget. Måske skal jeg hugge den. Måske skal man hugge noget af det. Tror jeg måske, det er derfor. Nu prøver jeg bare det, at hugge det her. Sådan, det hjælper. Måske hjælpe det. Jeg må prøve. Yay, en fisk. En fisk. Kom nu.
Ja. Er du ikke det? Har du ikke det? Jeg har lige set det. Lol. Fisk. Kom da. Wow. Det var to. Kom da. En fisk mere. Undskyld, tager lang tid. Jeg gider ikke mere. Det bestemmer du, Nikolaj. For satan da. Stadig væk. Jeg er stadig fuldstændig ligeglad. Det eneste, jeg er bekymret for, det er lige min farm lige nu. Jeg har mistet mange af mine æbler. Og så ikke så tæt på huset den her gang. Eller... Åh, du kan sidst knæppe bedre på. Hej. Mik, du ved godt, jeg stadig optager. Jamen, det kan kun, der kan kun gøre det 10 minutter hver gang. Det må jeg virkelig undskylde. Han er bare lige sludret sig tøj. Nogle gange. Undskyld, jeg bare hopper rundt med sæbling og det. Og det er fordi, jeg keder mig. Og jeg ved ikke, hvor jeg skulle sætte dem, så... Lige så godt noget uden lidt tid med det, sådan. Kæft, mand. Ting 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 ting. Hold da. Åh, oh, så smadrer også det her træ, for det her, ja, jeg er ved at være træt af det. Hold da. Lol, jeg fik to. Jeg ved godt det. Hvor lige god der. Trækist. Og jeg har alle mine træ. Og jeg har 10 obsidian. Dem her, de skal sgu da ind der. Det er madkist. Hvad bruger til at lave mad? Fuck mig, jeg... Hvordan er det, man laver græsk og tær? Det ved jeg ikke, når det går også nok. Nå, okay. Den her, den skal sådan set ind der. Bag dem der. Så. Ja, jeg tror, det bliver den her gang, for vi ses.